Her kommer der nogle opvarmningsklip til at starte på. Nu kommer vi til selve spillet. Her kan I se reglerne. Regel nummer 1. Du må kun holde bolden med 2 hænder. Regel nummer 2. Der er 2 hold, 2 mod 2. Regel nummer 3. Det gælder om at få færrest afleveringer. Regel nummer 4. Du må ikke skyde over for hindringerne.